Hos Dami Color Print er vi leveringsdygtige i stort set alle former for tryksager. Vi lægger stor vægt på kundepleje, konkurrencedygtige priser, førsteklasses kvalitet, hurtig levering og en god service, hvor vi følger tryksagen fra start til slut. I nogle tilfælde kan det bedst betale sig at lade en tryksag fremstille digitalt, en trykteknik vi naturligvis også mestrer. Vi har også en multimediedesigner tilknyttet firmaet, som fortrinsvis har til opgave at lave hjemmesider til en pris, der er til at betale, men som også er i stand til at layoute blade, annoncer etc. Vi producerer både til erhverv og private. Så ring på telefon 38 79 0204 og få et gratis og uforbindende tilbud, næste gang de skal have lavet tryksager.